I efteråret 1954 fik jeg fat i en singleplade af Rock Around the Clock. Jeg tog sammen med til en øvre nede i svenskelejen, og vi høvlede lidt på den starten sammen, så vi var helt blå i hovedet. Sangen havde nogle herlige rytmer, der kom som en frelser for alle os unge, men der var også pestilens på det etablerede publikum. Det har så heldigvis ændret sig radikalt siden da. Jeg er helt sikker på i dag, at citatet Rock and Roll har sin fødsel i netop spillet i sang Rock Around the Clock. Mine damer og herrer, 1, 2, 3, clock, 4, clock, clock, 5, 6,